Hejsa. Og velkommen til. Hej Anita. Og Jonna. God bedring, Jonna. Jeg håber, du har det okay. Hey, hvor er det godt. Er I klar? Hej Mariana og Lone. Rosa. Hey, hvor dejligt. Astrid. Hej Astrid. Nå. I dag der skal vi lave det kort, der hedder et kanapkort på dansk. Hvis man går på Pinterest eller man går på YouTube, så hedder det et bay window card. Og nu har jeg skrevet kanap her, og nu kunne vi jo også skrive det andet. For det hedder et sådan. Så på dansk et kanapkort, og på engelsk og amerikansk bay window. Det er, hvis man vil søge på det og få flere sådan idéer til, hvordan man kan lave det. Vi skal blive enige om et kort, vi laver i dag, og så kan jeg sagtens lave nogle flere film på mål til de øvrige kort. Nu viser jeg først et par simple kort. Det vil sige, at de er forholdsvis hurtige at lave. Målene er også okay. Det sidste kort, det er altså noget, der kommer til at tage rimelig lang tid at lave, skal jeg så hilse at sige. Det første kort, det er mine mål. Jeg ved ikke, om der er andre, der har de her mål, men jeg har lavet det, så det passer til et almindeligt, det hedder A6-kort. Danske mål A6-kort. Nå, det er da godt, det ikke er værre end det, Jonna. Og det, der gør, at det hedder et kanapkort, det er, at man folder det ind her. Og sætter det eventuelt fast på en eller anden måde herude i siden. I mit tilfælde har jeg gjort sådan her. Og så er det lavet som en kanap. Synes, den hakker noget? Nej, den hakker ikke hos mig, Rosa. Så det kan være, at du skal prøve at gå ud og gå ind igen. Det hjælper nogle gange. Det ser fint ud hos mig, og jeg har ikke noget, der går ind og siger, at jeg mangler strøm eller andet. Så det burde virke. Men det her, det kan I jo se, det er jo en kanap. Og kortet, det her, ser sådan her ud. Det er en udgave. Indeni er der så bare et skrivefelt. Det var den ene. Så kan man jo ændre lidt på målene, nøjagtigt som man har lyst. Så kan man lave et kort, der for eksempel ser sådan her ud, når vi starter. Men det er også et kanapkort. Der har jeg bare ændret lidt på målene. Sådan her. Nu skal vi lige rette den. Så midterdelen er smallere end på den anden. Der var det et stykke bredere. Men det er stadigvæk et kanapkort. Vi har stadigvæk fasongen. Og indeni ser det sådan her ud. Det er dem, som er rimelig simpel at lave, fordi det består af en kanap med mønsterkarton på, og så sætter man noget udenpå. Og kan lege lidt med, hvad man vil over i den her side. Her har jeg lavet den ganske neutralt på den første model, jeg havde. Der har jeg sat en konfirmationspige på det her konfirmationskort. Den sidste model, som jeg har lavet, og det er også derfor, I ikke har fået billeder, fordi det har taget lidt lang tid at lave. Det kunne være en model i et slimline-kort. Her har jeg taget inspiration i det, som Berit Rosenfeldt havde lavet, hvor det var en lille butik. Det er det her ikke. Det her det er et lille hus. Og hvis vi sådan kommer lidt tættere på, og der ikke er for meget genskin, så kan man i vinduerne kigge ind i huset. Skal jeg lige tippe det, så I kan se.
så man kan se, at der er noget herinde, der sidder en kat i vinduet. Her kan man ikke rigtig gætte, hvad det er, men det finder man så ud af, når man åbner kortet. Fordi ligesom tidligere, så skal kortet puttes herhen. Det kommer ikke under noget, det ligger bare i kanten af min dør. Så nu fik vi en dør, og hvis vi løfter lidt på dem her, så fik vi lavet markiser, ligesom Berit havde lavet på sin lille butik. Og igen, det er et kanapkort. Det her kort, det er så lavet lidt anderledes. Fordi der kan vi kigge ind i det. Så skal vi jo have noget at kigge på. Og vi kan jo starte med at gøre her, og sige, at I får lov til at kigge udefra. Hvis I kan se noget, så kan man kigge ind i huset her. Og se, hvad der er. Og så når vi åbner til huset, så kommer vi ind til en lille dagligstue her. Og det er derfor, jeg siger, at det her tager altså tid at lave. Så har jeg lavet noget karton her på bagsiden, fordi det lim, jeg havde valgt at bruge, det faktisk var synligt, så jeg måtte redde kortet lidt. Og for at kunne skrive i det her kort, så er man tvunget til at bruge bagsiden. Men alle kort, og det igen det der med, at det hedder kanapkort, er fordi, at vi bygger denne her top på. Nu laver jeg jo flest kort i almindelig A6 størrelse. Og ind imellem slimline. Og for ligesom at kunne få det her opsæt med nogle vinduer i, og så de vinduer jeg har, så skulle jeg altså op i et slimline, fordi jeg kan simpelthen ikke have det her. Der findes ikke så forfærdeligt mange vindue- og dørdeje i små størrelser. Og jeg har nogle forskellige, som er ukurante. Dem, jeg har her, det er, eller ukurante, det ved jeg ikke, om de er, men jeg ved ikke, hvor de kommer fra. Det er det rigtige at sige. Hvor de her, det er Marianne Dyes. Og de er faktisk også lige i overkanten for store til at lave det her kort. Min tanke om at lave en blomsterbutik, som jeg har nævnt tidligere, det kan godt gå hen og blive lidt udfordrende, fordi det bliver altså meget småt, det man skal have lavet, og jeg har ikke så mange bitte små blomster og så videre. Så på den måde, så er man altså lige lidt udfordret. Det gør det, Rosa, jeg gemmer altid. Altid. Så kan man også lave det i en tredje udgave, og hvis I har frisk på det, så kunne det være den, vi lavede i dag. Det ved jeg ikke ligesom, hvor I vil starte, fordi nogen af jer kan godt finde ud af at ændre. Kunne man ikke få døren til at åbne? Ikke i denne her dør, fordi jeg har været tvunget til at klippe rammen af, og nu skal jeg prøve at komme herhen, og så skal jeg prøve at finde, fordi noget af det her, jeg har brugt, ved jeg, hvad det er for nogle deje. Nu skal I nemlig se, fordi døren... Det er som sagt, det er ikke Marianne dej, det er Joy dej, hedder de. Ser sådan her ud, når man laver den. Og det her, det er dejen. Og jeg har kun brugt dørhullet. Jeg har simpelthen ikke plads til at have hele rammen på. For så blev det simpelthen, det så forkert ud i forhold til, at jeg her har mursten på huset. Det ville jeg ikke kunne få frem, når jeg lavede kortet på den her måde. Men ellers så kunne man jo godt have en dør, man åbner. Så skal man bare op i en større størrelse. Vi kunne jo, nu tager jeg lige noget andet her, jeg vil vise jer. Man kunne jo gå op, i stedet for bare at lave slimline, så kunne man jo lave et A5 kort. Hvor man bruger de samme mål bare op i højden. Kan man bedre få plads i højden til en dør. Men bredden kniver det igen med, hvis man godt vil have, at det her ligesom skal syne af noget. Og at kanappen ikke skal komme til at gå for langt ud på kortet også. Så det er jo ligesom nogle overvejelser, man skal gøre sig, når man laver de her. Sådan et her tager rigtig lang tid at lave, og der er rigtig meget finurligheder, man skal have tilpasset. De her er noget nemmere at lave, og man kan jo ændre dem præcis, som man vil. Man kan jo sagtens lave cirkelhuller i det her, hvis man vil kigge ind til noget, eller bare lave et vindue, og så sætte en flot tekst på bagsiden, uden at man kan kigge igennem. Man kan også skære hul i hele den her kanap, så man kigger ind uden at putte acetat i.
Jeg sprang lige lidt i det. Det her, det var døren. Og Joy har så også et vindue til den her gamle serie. Jeg ved ikke, hvor gammel det er. Men det har jeg fundet frem til, at det er Joy, jeg har her og fundet nogle numre. Det er det, jeg har brugt i det her. Og der er ikke så forfærdeligt mange vinduer, som sagt, og døre. Og til selve mit hus herinde, der har jeg brugt den her, som hedder, det er en Yvonne Creations. Og der fås forskellige slags. Det her, det var sådan et lille sæt, jeg blev fristet af, fordi Berit for et års tid siden lavede et kort, hvor hun lavede sådan et scenarie indeni. Og så tænkte jeg, det kan man godt bruge på rigtig mange måder. Så det blev jeg ligesom nødt til at investere i det her sæt. Det hedder YCD, så hedder det 10227. Og så hedder det Living Room. Og så skal jeg lige se, om jeg er gået glip af, at I har skrevet et eller andet, eller spurgt om noget. Bum, bum, bum. Og jeg tænker ikke, at vi kan lave film på det hele i dag. Så måske for at være fair, så synes jeg måske, at vi skal starte i denne her udgave, som er et almindeligt størrelsekort, hvor man laver det, hvor vi får de her lidt brede paneler, det her lidt smallere end det i midten, men lave kortet, hvor man får skabelonen til, hvordan man kan ændre de her midtre stykker, som jeg faktisk har gjort i denne her, der har lavet midterstykket smallere end de andre. Hej til Lotte og alle jer mange, der er kommet ind, uden at jeg har sagt hej. Så hvis I ikke har nogen indvendinger, så tænker jeg, at det her bliver min model til det, jeg kalder Vi laver kort, og så hedder det 21, hvis man over på min YouTube-kanal skal søge efter det. Så hver gang jeg laver et, hvor jeg bruger denne her model, så vil det hedde 21. Hvis jeg så lavede denne her med lidt andre mål, så hedder den 21. Så hedder den bare 21-2 eller et eller andet, eller 21 smal, eller den her kunne hedde 21 slim card for eksempel. Det er bare sådan, så hvis I skal finde det, når jeg laver det senere, så kan det være sådan. Og vi behøver ikke lave det hele på live, fordi måske kan jeg også bare lave noget at optage og lægge op. Forhåbentlig en gang. Alting tager tid. Men jeg tænker, at vi kan lave denne her. Og så i stedet for at lave den lige som jeg har lavet den her, så bruger vi målene, men jeg gør noget andet. Og det håber jeg, at I er frisk på. Kirken, det er, ja, det skulle meget gerne være Marlene, så vidt jeg husker. Det er en fra mit katalog, som jeg har genbrugt nemlig. Men det tror jeg, det er. Og jeg kigger lige igen, om jeg selv har malet baggrunden. Det er sådan en papirblok, som indeholder nogle ark, som er sådan flerfarvet. Og der faldt jeg bare over den her. Jeg ved ikke, om man kan få det mere. Der er jo så mange af alle de her Studio Light blokke. Og nogle gange så køber jeg nogle. Det er ikke altid, at jeg køber så meget. Men det var bare en, jeg lige fandt. Men ellers så kan man jo godt selv lave det her, hvor man lægger noget farve på af forskellige art ved hjælp af akvarelfarve og skaber sådan et fra grønt til noget lyst til noget blåt. Det kan man sagtens. Jeg tager et hvidt. Man tager et af fire ark, så skal vi have delt det på den smalle led ved 4/1/8. Og jeg kan godt tage en skæremaskine frem her, så I kan se noget. Jeg skal bare lige finde en. Sådan. Så ved 4/1/8. Så er det, I skal huske, om I er 16. del eller 8. del i tommer. Så 4/1/8. Sådan. Det her. Det er det, vi bruger til at lave et kort. Ganske simpelt. Ikke nogen fiksfakserier, ikke nogen finurligheder. Det her, det er kortet. Så skal vi falste.
Og i hvilken retning man gør det fra, helt lige meget, fordi vi kan vende det om bagefter. Første fals, den hedder 3 ottende dele. Så vi tæller 1, 2, 3 ottende dele. Og jeg skal lige se, om den er lige. Så 3 ottende dele, og så falser vi. Så rykker vi den ud til 2. Og så falser vi igen. Så rykker vi den ud til 3, 7 ottende dele. 3, 7 ottende dele og falser. Så skal vi ud. Jeg skal lige have lavet den lidt længere her. Uden at ødelægge min kort, der ligger herovre. Så skal vi ud i 5,5. Der. Og den sidste fals, vi skal lave, det er i 5, 7 ottende dele. Der. Sådan. Så fjerner vi lige denne her. Jeg folder det lige en gang, og så skal jeg nok repetere målene. Først så gør jeg altså lige sådan her, fordi nogle gange så synes jeg, at mine midterfalse, de bliver lidt skæve. Så for en sikkerheds skyld, så gør jeg lige for foldet den her ud, det vil sige ud til venstre. Den næste fals, den bukker man ind af. Så åbner man op, tager den næste igen og bukker ind af. Og tager den sidste fals og bukker opad. Sådan. Så retter vi lige det hele ud. Og så skal man lige have lagt denne her falsning lidt ned igen. Men så er vi sikre på, at vi har falset det godt. Så nu har vi simpelthen lavet det her, og så skal jeg nok repetere målene. Så vi har lavet vores kanap. Målene var, nu har jeg godt nok skrevet det på hovedet, men det var den måde, jeg gjorde det på. 1 af 4 i 4, 1 ottende del. Det kan jeg godt lige skrive, for jer, der bedst kan finde ud af det, når I ser det. Bare lige finde den rigtige tus. Det var den der. 4, 1 ottende del af den i denne her retning. Og så er den i denne her retning af 4. Sådan. Så et af 4 ark, 4 en ottende del og længden af 4. Så lægger vi den denne her vej i vores skære falsemaskine eller falsemaskine. Så falser vi ved 3 ottende dele. Tre ottende dele. To. Tre syv ottende dele. Fem en halv. Og fem syv ottende dele. Og når I folder på midten, så tjek lige, at det passer, fordi nogle gange så er der altså lidt længdeforskel på A4-ark, selvom der ikke burde være det. Og så kan man altså ikke få den her sådan helt i midten. Og det er lidt ærgerligt, at man får den skæv, som denne her skabelon er, for så skal man klippe noget af. Så find et stykke papir, tegn det her ned, lav nogle streger, skriv hvilke tal det er. Det er ikke så svært at lave jeres egne skabeloner. Det jeg gerne vil i denne her, der vil gerne prøve at gøre noget andet, end det jeg har gjort de andre gange. Så derfor så skal jeg lige over og finde noget cirkeldej. Og jeg har fundet to cirkler, som kan ligge herinde. Sådan der. Og jeg skal lige over og finde noget sølvkarton. Det passer nok der. Sådan. Så skal jeg også finde noget mønsterkarton, og det vælger jeg faktisk at gøre først. Jeg synes, jeg kan bruge til min forside. Jeg skal bare lige se, hvad jeg har her. Hvad jeg synes, det kunne være.
Skal vi have nogle striber? Ja, jeg tror, jeg tager sådan en... Eller den bliver måske... Nej, jeg tager de her striber. Og det skal jeg jo så lige have skåret ned, og det gør jeg lige herude. I min skæremaskine. Sådan her. Først så kommer jeg ned i et mindre stykke, så det er lidt nemmere at tage en anden skæremaskine. Så bestemmer man jo selv, om man på den første del, den lille bitte del, vi har her, om man vil have mønsterkarton på den, eller man vil lade den være blank. Jeg vil gerne have noget på den, og problemet er, at det kan være lidt svært at finde målet på den her skæremaskine, så jeg schusser mig lidt til, hvad det er. Jeg skærer simpelthen sådan en tynd strip herude. Og så skal jeg have en til det næste stykke. Jeg bliver lige nødt til at vende om. Og den skulle være, jeg tror det er 1,5, men jeg kan lige tage noget måle med. Så jeg måler lige de her stykker og siger, at hvis jeg skærer den i 1,5, så bliver den, som jeg gerne vil have den. Sådan. Og så skal jeg have en 1,5 igen. Sådan, og den sidste, det var bare sådan en lille, tynd snip. Så igen og schusse. Og det er simpelthen, fordi mit karton er så langt, så jeg har ikke kunne... jeg simpelthen ikke kunne måle mig til det på den lille skæremaskine, men den er bare nemmere at sidde med. Så de her dele skal jeg have sat på, og jeg... nu ser det ud, som om den hakker lidt her hos mig. Håber jeg ikke, den gør for meget hos jer. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg, den altid skal begynde at hakke her. Men jeg putter lige de her på. Jeg kan godt se, at den ligesom går lidt i stå og alt muligt andet. Men vi prøver lige at se, om den bliver ved med det, fordi så bliver jeg nødt til at hoppe ud. Men så er det nemlig ikke sikkert, at det bliver bedre. Og hvis jeg hopper ud, så får vi 2 film ud af 1 film. Nu har jeg simpelthen sat mønsterkarton eller mønsterpapir på hele det her stykke. Så skal jeg også finde ud af, hvad jeg vil inde på bagsiden. Og jeg vil faktisk gerne have, at jeg får et panel herover også med det samme karton. Så jeg skal lige et stykke mere, og hvor bredt det skal være, det bestemmer I faktisk helt selv. Men jeg tænker, at hvis jeg laver den på 3/4, eller hvad, den der var 1,5. Så hvis jeg laver den på 1/4, ja, så prøver vi lige. Det ved jeg ikke, hvad jeg gjorde. Det gjorde jeg ikke. Jeg lavede den på 1 tomme. Den blev måske lige lille nok. Jeg prøver lige igen. På 1/4 tomme. Vi prøver lige at se, om den er bedre. Om det er den størrelse, jeg hellere vil have. Altså, hvor man kun putter lim på noget af det, det var dog helt vildt irriterende. Som den hakker, kan jeg se nu. Eller også så tager man et stykke... Det her det er et stykke bagside af en blok. Og så klipper vi simpelthen en stribe, hvor at der bliver lidt luft. Så jeg tager... Man kan også bruge dobbeltklippende tape, det har I lov til. Men jeg klipper simpelthen bare et stykke bagside... karton af en blok. Og så limer jeg det på. Jeg skal lige se, det bliver den her vej. Så limer jeg det på den ene halvdel her. Det er den nemmeste måde at lave den her falsningsting. Men jeg sætter ikke lige det her på endnu, men jeg gør det lige klar. Men det der skal ske, det er, at den her skal sættes på her. Og så kommer den her ind under. Men først så skal jeg have lavet hullet.
Og det er lidt vigtigt at gøre det, fordi der skal jeg over i min skæremaskine. Og jeg har taget to, fordi jeg skal lave en ramme til mit hul. Så jeg tager den mindste og får den placeret. Jeg skal lige se, hvor jeg har min bukkelinjer her og her. Så jeg får denne her placeret sådan cirka i midten. Og jeg er jo meget sådan til sådan cirka, så det bliver sådan cirka. Så sætter jeg den lige fast. Sådan her. Og så tager jeg lige det her over i min Big Shot, og så skærer jeg lige et hul. Sådan her. Så nu har jeg skåret et hul i mit kanap her. Så nu kan jeg godt sætte denne her på, hvis jeg synes, at jeg vil det. Og det tror jeg bare, vi gør for syns skyld. Så sætter vi den lige på med det samme. Så giver det også mere mening. Så simpelthen lige placeret denne her. Sådan. Og selvfølgelig den vej, så vi kan få vores kanapdel ind i her. Lige nu, der vi opdager, at den er sådan lidt underlig, og det er fordi, vi ikke har limet den over i den her side endnu. Og det gør vi altså ikke, før vi lige har besluttet, hvilken baggrund vi skal have. For vi skal have noget baggrund herind jo. Men jeg var lige i gang med at lave det her, så det laver vi lige færdigt. Halløjsa. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kigger med. Jeg skal lige have startet en anden iPad her. Vi giver det altså lige en chance for, at folk kan hoppe ind og være med. Så kan jeg lige se, om jeg har en kasse, der hedder Sommer. Det havde jeg. For jeg ved ikke helt. Jeg har ikke rigtig klargjort så meget andet, end jeg havde en lille idé her. Hej hej og velkommen til. Jeg sidder bare lige og ruder og kigger lidt på, hvad jeg har i min sommerkasse her. Som vi måske kunne lege lidt med. Og så går jeg lige tilbage og finder noget, der hedder mænd, hedder det. Tror jeg nok, det er min mandekasse. Jeg kan ikke huske det. Nej, det var det ikke. Så finder jeg lige en, der hedder fagmænd. Det var nok den, jeg skulle have fat i. Sådan. Det tror jeg, det var. Er I ved at være kommet på igen? Beklager meget, men det ser ud som om, at Stofa har nogle problemer, som er min udbyder. Og lige nu sidder jeg bare og leder, om jeg kunne finde noget, der hed. Men det, jeg leder måske helt forkert her. Det gør jeg. Det var heller ikke i den her. Nå, vi må lige se, hvor vi starter henne. Og så bakker vi lige lidt baglæns. For jeg ved ikke helt, om I fik mål og alle de her ting med. Så, I nåede at få introduktionen. Den model, vi laver, det er en A4 på den smalle led, skåret ned til 4 1/8 del. Vi bevarer længden af A4'en. Så lægger vi den i vores falsemaskine, og så falser vi ved 3 1/8 dele, og ved 2, og ved 3 7/8 dele, ved 5 1/2 og ved 5 7/8 dele. Og når vi har lavet vores falsninger, så tager man den inden fra midten, lige sikrer, at den er lige, og får falset ned her. Den næste rykker man opad, de næste to rykker man nedad, og den sidste rykker man opad. Sådan så vi simpelthen fik denne her fasong, som det her det viser. Så valgte jeg at sætte mønsterkarton på. Jeg har skåret et hul, og nu er jeg ved at klargøre til ligesom at kan lave sådan en ramme omkring mit hul. Og det gør jeg. Jeg laver det selv. Det vil sige, at jeg har hullet. Og nu finder jeg en cirkeldeje, som jeg har her. Og taget nummeret større end hullet, og så har jeg klistret dem sammen med washi tape. Og så skal jeg skære en cirkel. Og så har jeg simpelthen tænkt, at min cirkel, den skal være sølv
i hvert fald til at starte med, så må vi se, om vi vil ændre noget på den, eller sølvspejl, kan jeg se det her. Den skærer jeg lige over i min Big Shot. Og mine Big Shot-plader, de er knækket. Men jeg behøver jo i bund og grund ikke at smide den ud, fordi når jeg skal skære sådan en lille en, så passer den fint. Den kan godt være her. Så derfor så har jeg ikke smidt den ud. Jeg tænker, den kan godt lige klare noget mere, selvom den er flækket. Så jeg bruger bare de to halvdele. Så det er ganske udmærket, når man laver noget, der er lidt mindre, så behøver man ikke nødvendigvis den store plade. Hov. Hov. Der. Så siger, hvor bliver min ramme af? Nu har jeg jo brugt sådan en deje med en ligesom sykant. Ja, Stofa. Det er Stofas skyld. Det er jeg glad for, at det ikke er min skyld. Men nu har jeg jo fået en cirkel, som jeg kan bruge til et andet projekt, og jeg har fået en ramme. Og min ramme, så havde det heller ikke noget med det der at gøre, så den kan jeg også godt fjerne med, at der stod kanap hernede, som jeg måske havde fået lavet, sådan så det drillede lidt i farverne. Men jeg skal simpelthen have sat en ramme på her. Så det gør jeg lige, og jeg ved godt, jeg har falske linjer. Men jeg sætter lige rammen på alligevel. Så vi limer lige hele vejen rundt her. Nu kunne jeg jo vælge at sige, at jeg ville have... Eller vælge at sige, det er noget vrøvl. Nu kunne jeg jo vælge at putte acetate ind her, inden at jeg sætter den her ramme på. Men nu laver jeg simpelthen et hul, hvor vi ikke sætter acetate på. Vi bruger hullet, som det er. Og nu skal det her lige have lov til at hæfte en gang, inden jeg begynder at bukke mine folder. Sådan her. Så nu går vi ind og koncentrerer os om indersiden her. Og da jeg ligesom har bestemt, at mit det skulle være noget vand og noget strand, så har jeg fundet fra en eller anden blok noget, der godt på en eller anden måde sådan kunne ligne vandskær, tror jeg. Sådan en svagt vandskær, som der er her. Så der skal jeg lige have skåret et stykke, og jeg skærer den lige lidt længere end ud til den her kant, hvor det andet går. Så det gør jeg lige. Nu må jeg ikke bruge den der. Jeg gør det lige herovre i min skærmaskine, der står fast. Sådan der. Og så skulle jeg have højden. Den er 4. Sådan. Så nu har jeg fået lavet et stykke, jeg skal have ind og sidde her i baggrunden. Så det sætter jeg lige på. Og da jeg har lavet det lidt længere, så skal jeg lige have det ind under denne her. Og så skal det bare sidde her. Det behøver ikke at være skubbet helt op til kanten den der vej. Det behøver det ikke. For jeg skal kunne folde den her. Det skal vi lige være helt med på. Jeg laver ikke den her lukning endnu. Det venter vi med. Nu skal jeg egentlig arbejde med, hvad er det, der skal ske på den her side. Og jeg vil godt have, at det var sådan et strandvandtema. Så jeg skal lige have noget hernede i min... Jeg kan tage den der frem, hvis vi skal bruge den her. Det er sådan en... skal jeg lige tage den... finde forsiden. Det var måske den her, der var forsiden. Det er sådan en ocean, under the ocean hedder den her. Og jeg tænker lidt, det er at det, der bliver vores tema. Så jeg tager det her gule, som ligesom er noget sand noget, og skærer det ned i en bredde af et kort, fordi at det tænker jeg, det passer nok meget godt, hvis jeg skal bruge det sidste stykke til noget. Så skulle jeg have bredden på det her, så jeg går lige her ud og skærer den også ned her. Fordi det, jeg gerne vil nu, det er, at jeg vil gerne lave noget sand. Og der vil jeg simpelthen rive mit sand her. Og den måde, jeg gør det på, det er, at hvis jeg river ned, så får jeg den farve, jeg har øverst, får jeg pænt. Hvis jeg river op, så får jeg typisk noget hvidt. Fordi de færreste af de her kartoner, vi arbejder med, de er farvet hele vejen igennem. Så hvis man vil undgå at ligesom få sådan en hvid kant i toppen af sit sand, så skal man rive nedad. Så jeg river nedad, og så vil I kunne se på den del, jeg river af, hvad det er, jeg snakker om, hvis I ikke er helt med på,
på det, jeg siger. Så lige nu, så river jeg lige en sandbund her. Og se, når vi kigger her, så har vi den flotte sandfarve hele vejen hen. Det er fordi, jeg rev nedad i forhold til det, jeg vil gemme. Denne her, der har jeg jo i princippet revet opad på denne her, og så får man den hvide kant. Og det synes jeg er synd, at jeg har sådan en hvid kant hernede i mit sand. Så derfor så skal det her være mit sand, som ligger her. Så nu skal jeg bare have skåret den af i en eller anden længde, afhængig af hvor højt jeg synes mit sand skal gå. Og det bliver her. Sådan. Nu er det jo sådan, at sand er jo ikke bare sand. Der vil altid være et eller andet finurlighed nede i sand. Så derfor så skal den ikke bare være ren sandfarvet. Så jeg tager lige nogle tusser. Og så finder jeg lige et stykke raskarton, jeg kan sidde og fedte lidt på. Jeg skal lige se, om man kan finde et stykke. Nej, der. Sådan. Det er fordi, jeg skal lige finde ud af, hvilke farver er det her. Bare så jeg lige har en idé om, hvor jeg er henne farvemæssigt, inden jeg kaster en masse på af det her, den lyseste grå, jeg har. Det tror jeg. Lige nu bruger jeg bare, Copic-tusser. Man kan jo bruge præcis, hvad man vil. Men det, jeg egentlig bare lige vil i det her sand, det er, at jeg vil lige give det lidt liv. Så jeg vil tage lidt af de her farver i første omgang, og så vil jeg lige lave sådan nogle, skal lige have sådan lidt streger hernede i sandet, ikke? Og der har jeg to forskellige, så derfor så kan jeg jo lave lidt forskellige streger. Når de tør op, så er de synlige på lidt forskellig vis. Så jeg laver bare en lille smule sådan liv nede i mit sand. Og når det tør helt op, så er det måske lidt svært at se, hvor meget liv jeg har lavet i sandet. Jeg kan lige tippe den lidt, så kan I lidt bedre se det, tror jeg. Nogle små streger, de er ikke ret store. Så havde jeg jo den grå. Og der er jo også sådan noget, der hedder sten nede i sandet. Så derfor så laver jeg lige sådan nogle lidt forskellige steder. Ikke en hel masse, bare sådan lige lidt, der ligger sådan og giver lidt. Så noget andet hernede. Bare en lille bitte smule. Så limer jeg den her på også. Jeg limer den ikke helt op, fordi så har jeg mulighed for at stikke noget lidt bag ved sandet, hvis jeg skulle have lyst til det. Og det kunne jeg godt forestille mig, at jeg kunne have lyst til. Så nu sætter jeg den her ned i bunden, og sørger lige for, at jeg får den ind under min lukning her. Sådan. Så havde jeg sådan en æske, der hedder Strand, hvor jeg har nogle stickers, som er i strandtema. Jeg tror, det er noget, jeg engang har købt i Netto. At the beach, der er nogle måger, de skal ikke være nede i vandet. Så er der nogle søstjerner, nogle konkyler, en havestol, nogle flere muslinger og konkyler, der er en palme. Min bedste ferie står der. Og lidt flere sådan konkyler og muslinger, og stranden er den her vej, så kunne man have et skib oppe i toppen, men jeg har ikke lavet det som sådan. Det her, det er bare under vand. Så har jeg haft nogle ark med sådan nogle klippe muslinger på, og dem har jeg haft klippet ud, og så har jeg, nu er de godt nok rundet lidt, men så har jeg puttet glossy accent på, det ved jeg ikke helt, om man kan se her, men den swiper faktisk lidt op, den her musling. Så den vil knække lidt i det, jeg sætter den på. Og så har jeg lavet lidt søstjerner og lidt andet her. Et par krabber. En gul krabbe. En stor musling her. Jeg skal lige se, hvad det er, jeg har hernede. Om jeg skal skære noget nyt, eller vi bare genbruger noget af det, vi har. Jeg skal også have noget plante ned i. Og derfor går jeg lige op i min blade og grene. Det kunne være den her, og kigger lige, om der er nogen, der skriver. Det er bare i orden, Rosa, hvis du ikke allerede er løbet af.
hvis man sidder i den anden ende, ligesom mig, og har Stofa, så vil det jo heller ikke gå særlig godt igennem, selvom jeg nu har hoppet på mit mobile netværk. Fordi det jo er Stofa, der ligesom skaber problemerne lige nu. Åbenbart for rigtig mange. Men det betyder så i hvert fald, at det ikke er min boks, der er brændt af nede i stuen. Det kunne det sagtens være. Den er blevet lidt brugt her på det sidste. Jeg sidder lige og finder sådan nogle grene, jeg har. Jeg kan altså ikke lige huske, hvilke mærke de er. Men det er simpelthen for lige at få sådan nogle planter herned. Og hvis jeg synes, de er lidt for lyse, det gør jeg måske, så tager jeg lige noget. Jeg skal lige finde en farve her. Skal vi tage noget? Jeg tror, jeg tager den her Forest Moss. Og så kan jeg jo lige give dem en sådan en hurtig gang her. Og så får jeg det også på fingrene. Men så får jeg lidt mere farve på, end de havde før. Det er måske også lige mørkt nok, det jeg sat på, men vi prøver lige at se. Det er jo natur. Jeg finder lige en anden. Det skal det da ikke være. Den her måske også for grøn. Det er min moved lawn. Slået græsplæne. Det går fint igennem hos Telenor. Det er godt. Det ser også fint nok ud hos mig nu. Jeg modtager det på mobilt netværk og sender det fra mobilt netværk. Så må vi bruge lidt af det data, jeg har til rådighed. Og så har vi lige lånt en iPad, der kan afspille, så jeg kan se, hvad det er, I skriver. Fordi det kan jeg jo ikke på min egen telefon, når den hænger op i luften. Men jeg sidder lige og giver mit tang lidt liv her. Eller tang eller planter nede i vandet her. Sådan. Og så sætter vi lige dem på. Jeg lige finder min lim, den er her. Sådan. Så simpelthen bare lige putte lidt tangplante i her. Det skal sidde her over i kanten. Der. Og lidt i den anden side. Den vender vi den anden vej her. Og vi tager også lige en, der strider modsat. Klipper vi lige lidt af, så den ikke strider så meget op, tænker jeg. Så det jeg jo gør nu, det er, at jeg leger simpelthen bare med et vandmotiv under havoverfladen her. Jeg tænker også lige, at vi skal have en lille en siddende her. Og der kan man jo gøre præcis, hvad man er til, hvad man synes, der skal være eller ikke skal være. Vi kan også godt have sådan en lille en, der står hernede i midten og lige titter op. Jeg behøver ikke altid bare vokse i kanten, så den står lige ved den lille sten, jeg har tegnet dernede. Så gemmer jeg altid de her små rester igen, fordi det kunne jeg sagtens finde på at bruge til noget andet. Så væk med dem. Nogen skriver, nogen skriver. I var I heldige, Telenor. Det vil jeg gerne have lige nu. Nå, jeg skal jo have noget herned, og det jeg faktisk ledte efter før, det var min fisk, og dem kunne jeg ikke lige finde. Så vi må lige starte. Der er en lille fisk her, den gul. Vi må lige starte med at sætte noget pynt herind, og her tænker jeg bare, at jeg kunne bruge noget af nogle ting, jeg havde hernede i min genbrugs. Kasse, eller hvad det hedder, overskudskasse er det også. Jeg har nogle søstjerner. Og så havde vi nogle muslinger af forskellige art her. Nogle store søstjerner. De skal ikke være for store. Sådan. Men vi skal også have et eller andet fisk, så jeg bliver nødt til at finde noget fisk. Det troede jeg bare, jeg havde hernede, men det har jeg så ikke. Nu synes jeg så ikke lige, en krab skal være gul, så jeg bliver nødt til at finde noget og give den noget farve. Så vi tager lige en rusty hinge. Og det er over i sådan noget brunt noget, så jeg skal lige finde en
brunlig børste her, så kan vi nemlig gøre det ret hurtigt. Sådan. Så min lille krabsemand her, han får lige noget andet, så han ikke er gul. Så bliver han sådan lidt mere over i den orange kategori her. Farve på. Sådan. Og så skal han jo se lidt mere livlig ud, så jeg bliver nødt til lige at tage en tusch. Vi tager den her grå, jeg havde før. Og så skal der i hvert fald lidt gråt her ved hans klor. Tænker jeg. Der er noget skyggeværk på noget af det her. De har været godt i gang, og benene får også lige lidt mørkere farve her nede i bunden. Her kan han også lige få lidt. Han er ikke helt sådan ren sådan en krabbe her, vel? Så nu har jeg tegnet lidt på den. Nu bliver den måske lidt for meget over i søstjernerne. Hvad farve kan der ellers være på en krabbe? Skal vi putte lidt hvidt i? Bare for lige at give ham lidt karakter. Hvor godt det blev. Ellers må vi lave de her søstjerner lidt mørkere, hvis det er. Den her er lidt stor. Men det er måske en stor krabbe, der skal være her. Det kunne det da godt være. Så giver vi lige ham her lidt farve på kloerne i stedet for. Vi bruger ham den store her. Han får lige lidt farve på resten af sin krop her. Bare sådan helt tilfældigt. Det er ikke noget flot og alt muligt andet. Ja, men den anden, jeg synes, den bliver sådan lidt for... bliver det ikke lidt for meget orange i orange, hvis jeg også skal have nogle søstjerner, tænker jeg lidt. Synes jeg måske lidt. Jeg kan godt se, at han er meget stor. Men det er ikke sikkert, at han er meget stor, når vi... når vi nu laver det her scenarie, at vi lægger nogle søstjerner på og... finder en fisk eller to. Jeg skal lige finde nogle flere fisk. Det må jeg have. Sætter et par muslinger her. Nede i vandet. Altså, så er han jo ikke så stor igen. Det der jo er i det, det er, at man ligesom skal få et eller andet scenarie. Her synes jeg egentlig, at han er fin nok. Jeg tror, jeg vil have en musling hernede. Connie, jeg tror også, du kører på Stofa-netværk, hvis du kun kan høre, at jeg hakker hver anden gang, fordi det ser rigtig fint ud hos mig, når jeg ikke kører på wifi. Så hvis I har mulighed for det, så gå over på jeres mobile netværk, jer der har Stofa eller bruger Stofas net, eller hvad det hedder, kabler, noget. Det virker i hvert fald for mig. Nu har jeg ingen problemer. Så lige stopper en søstjerne sådan lidt ned imellem her. Og jeg kan godt lide. Det bliver ham den store her. På med ham. Og så skal vi bare have ham stoppet sådan lidt. Lidt foran og lidt bagved, og så lægger vi lidt muslinger og lidt andet, sådan der, hvor han kommer snigende. Og en søstjerne. Sådan, så kan vi lige sætte den der lidt fast. Sådan.
Så har vi også en... Ej, vi har den der musling. Nu ser vi, om vi kunne stoppe den lidt her ned bagved sandet. Det kunne vi godt. Så vi tager lige en ekstra her og lige stopper lidt ned. Sådan. Så ville det være fint, hvis jeg kunne finde noget større fisk. Men det har jeg ikke i den her kasse. Men det vi lige kunne gøre imens, at jeg lige tænker over, hvor de der lidt større fisk er, det er, at... nu skal vi lige have... Vi kan altid bygge videre i det her. Men nu får vi lige bukket det her. Vi finder lige vores bukning. Den er her. Og så bukker vi lige så forsigtigt i rammen. Og det gør vi også i den anden. Lige så forsigtigt. Men nu er limningen tør, så nu kan jeg simpelthen få lavet hullet. Og så kan jeg lige fjerne min fisk der. Og sætte den her ned under. Sådan. Og så kan man begynde at få fornemmelsen af det scenarie, vi ligesom har lavet herinde, hvor man kan kigge ind. Og så kan det godt være, at jeg har fået lavet det lidt for langt ude i kanten. Men der skal jo være et eller andet. Jeg skal have nogle fisk sådan på en eller anden måde ind og svømme herinde i akvariet på en eller anden måde. Det skal vi lige finde ud af. Men jeg har jo også lov til herude på min forside at gøre noget. Så der har jeg nogle af de her stickers ting. Nu piller jeg lige det her dobbeltklip-tape af. Fordi ellers bliver de mega, mega høje. Det synes jeg ikke. Og så kan jeg jo klister et par muslinger på. Ved simpelthen lige at sætte noget lim her i rammen. Og sætte muslingen på. Der går også en lille søstjerne, så den får også lige lidt. Og jeg putter jo kun lim på en lille yderdel her. Sådan her. Jeg kan lige tage den af igen. Men det er en god ting lige at have den foldet, fordi så kan man ligesom se, hvor man skal putte lim hen. Sådan der. Og så havde jeg det. Nu kigger vi lige, om jeg havde lidt mere sådan tangværk, som jeg ikke fik ødelagt for meget. Så jeg måske kunne have et stykke siddende lidt herude. Den der kunne jeg måske trimme lidt på. Bare for at have lidt grønt siddende herude. Så hvis jeg nu lige tager den der af. Og så kunne vi have en. Bum, bum, bum. Man kan også bruge de her tekster, der ligesom var med i det her ark. Jeg graver lige tilbage til de andre tekster. Sunshine Beach. Her på forsiden kunne man jo også godt. A day at the sea. Det står der i båden. The beach. Så man kan jo bruge alt det her, ligesom man har lyst til. Hvis den sidder der, så kunne vi godt have en måge flyvende her. Jeg kan også flyve herop. Den er jo udvendig. Jeg sidder bare lige og putter lidt sådan lidt leg på her. Skulle man måske bruge den der. Put. Så kunne den godt sidde der. Beach. Det er den der vej, siger den. Og når den så kommer op, så skal den sidde enten der eller der. Det skal jeg lige beslutte. Men jeg skal i hvert fald have denne her af. Og så tjekker jeg lige, om I skriver noget. Jeg håber, du får lidt ud af det, Astrid, hvis du ikke er hoppet af igen. Ellers så gemmer jeg det jo. Ligesom jeg plejer. Lige se, den her synes jeg er lidt wobbly. Den må lige have noget... får lige en klat lim herinde. Så den bliver lidt mere stabil. Sunshine Beach hedder den. Holde. Og altså, når man laver sådan noget her, så er det jo også okay at gøre det, jeg gør nu. Jeg bruger ligesom noget, der var der i forvejen. Jeg skal lige have limet alle de her dele på, så de ikke slås.
i min lukning. Det gør den her lidt, fordi den svipper op faktisk. Kan jeg klippe den af? Den der musling. Jeg kan rive den af. Jeg vil bare lige tage lidt af kanten af der, så den ikke går ind og fylder for meget herinde bagved. Det var egentlig bare det, jeg ville. Og det er, fordi den er lavet i tynd karton, og så er det glossy accent. Og det har fået den løftet, fordi jeg har klippet den ud, før jeg puttede glossy accent på. Skal vi lige se, om den her lukker lidt bedre nu, nemlig. Sådan. Det var bedre. Så var det den her Beach og Sunshine, som vi lige skal finde ud af, hvor vi vil have henne. Kurs bare hænge den derop. Det tror jeg næsten, jeg gør. Så jeg skal have noget lim her og her. Det eneste, der så er, det er, at det her det er ikke så pænt på bagsiden, men det må jeg lige finde ud af, hvordan jeg får reddet. Den kan også få en limklat der. Og så skal jeg lade være med at vende min lim. Sætter lige den her på. Sunshine Beach. Og så skulle der heller ikke lime der, fordi der skulle den ikke lime. Sådan. Men det gør vi noget ved på den anden side. Der kan man nemlig lave sådan et lille trick, der hedder, at herinde, hvor det nu ikke er særlig pæn, der finder jeg lige en søstjerne. Eller andet, som lige kan være der og dække for, det, jeg har her, som ikke var så godt. Sætter lige en musling. Og så skulle jeg finde noget fisk. Så der er en musling her. Og så kan vi sætte en søstjerne ved siden af. Og ellers så kan man jo lave noget, som også kan puttes på bagsiden. Nu kan jeg prøve at tage den her og se, om den her den passer med den søstjerne, der er hernede. Det gjorde den faktisk. Så skabe noget på denne her side. Man skal bare lige passe på, fordi nu dummede jeg mig her. Fordi det her skal stadigvæk kunne vinkles. Det tror jeg godt, det kan. Jeg skal så have fundet noget fisk. Andet end den her lille bobletrol. Måske. Hvad havde jeg ellers her? Kunne vi sætte noget derovre? Det gode ved sådan noget her, det er, at man kan jo altid sætte det tilbage igen, hvis man ikke vil bruge det. Der, hvor man tænkte, at man måske ville bruge det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal have herude. Jo, der er sådan en. Den kunne måske. Det er måske den, der skal holde. Ja da. Ved I hvad? Det bliver den her, der kommer til at holde min lukning. Jeg putter lige noget ekstra lim på denne her. Så er det faktisk den, der kan holde min flap. Så jeg sætter den lige på her. Og når man så putter den her på, så er det faktisk den her. Enjoy your. Hvad står der? Your time, står der. Nu har jeg alle mulige flimmerposer her. Og vi er jo ikke færdige, fordi jeg skal have limet den rigtig fast herovre, så den får den rigtige vinkel. Og så skulle jeg lige se, om jeg kunne finde noget fisk. Så det må jeg må lige gå over og lede efter nogle dyreskårede billeder. Nej, det er ikke der. Det har jeg måske herop. Skal vi lige se. Dyr. Ej, der tror jeg ikke, der er nogen fisk i. Det tror jeg ikke. Nå. Jeg havde en eller anden dejekasse. Skal vi se, om den indeholder nogen fisk. Ups.
sådan her. Se, man kan også lave et lille badehus og sætte et lille badehus herude. Det kunne vi jo godt gøre. Ej, se, jeg havde jo sådan en fin en med havplanter her. Nå, det bliver en anden gang. Man kan ikke altid huske, hvad man har. Havplanter, små fisk. Her er der andre typer fisk. Den er herfra, kan jeg se. Underwater World. Der er også nogle små muslinger og små fisk. Større fisk. Flere fisk. Gummiabenfisk. Det er sådan nogle gratis nogen, tror jeg. Jeg har fået engang. Et fiskenet. Anker. En fisker. Der er også her, der er en lille søhest. Det tror jeg bliver den der. Der er også en fisk og en fisk. Vi tager den, og så tager vi måske et lille sådan bådhus. Det tror jeg faktisk også, at der var her i. Jeg tror, jeg havde et liggende. Du, hvor vi henne? Der. Sådan. Det er simpelthen ting, der har været i det der katalog. Over hvad jeg havde. Den kan ikke være, den er for stor. Eller er den? Jo. Er det et lille tårn, eller er det et lille bådhus? Jeg tror, vi har et tårn her. Så jeg sætter sådan et lille fyrtårn på. Bare for at have noget herude. Man bestemmer jo selv, hvor meget man ligesom vil pynte med. Men lidt skal vi have. Sådan. Så sådan ser det ud. Vi skal have noget ind i midten. Og jeg behøver ikke have det her. Så tager vi lige den der væk. Og den der væk. Så skal vi have fundet en, måske en søhest. Der er sørme også en vandmand her. Det må vi lige have frem. Der er en vandmand, en fisk, en søhest, en hummer, en skildpadde, en fisk mere og en anden krabbe. Det er nogle nye, lidt nye og dejes, dem jeg har her. Vi tager lige væk her, og så skal vi lige finde noget... En vandmand, han skal jo være meget gennemsigtig, så skulle vi prøve at bruge noget acetate. Og jeg har faktisk noget acetate i blåt. Så skulle vi prøve at lave en vandmand i det her blå, bare for sjov, når vi nu har sådan en. Se, hvad den, om den vil skæres. Vi prøver lige. Det bliver den der vej. Sådan. Acetate, der skal I også lige prøve jer lidt frem, når I die-cutter, fordi hvis man die-cutter fra den ene side, som jeg gjorde her, så får man flotte, rene kanter rundt om. Hvis man gør det fra den anden side, så bliver de faktisk lidt mere hvide, så får man sådan en hvid kant. Det er lidt svært at se, fordi den har skåret den anden vej, men I kan godt fornemme, at der er lidt hvid kant at se her. Og det er der ikke på denne her. Så hvis man får den hvide kant frem, når man skærer, og det er også på mælkehvidt, så vend det om, hvis I vil have en mere sådan ren farve, uden at den ligesom er sådan flosset lidt i kanten. Så vend gerne jeres acetat. Det var vores vandmand. Så sådan en kunne vi godt have svømmende her. Jeg tror, at skildpadden bliver for voldsom, hvis vi skal have alle de her. Men vi skal have noget fisk. Og fisk, de er... De kan selvfølgelig være med farver på. Skal vi prøve bare at lave en hvid? Vi prøver lige at lave en hvid fisk, og så kan vi se, om vi kan give den noget color. Så vi nu lyster. Så der er en fisk her. Og så tager vi også lige den anden.
Den kunne jeg jo have haft med i første runde, men det blev en runde mere. Sådan. Og så kan jeg se, at mine poser de skinner op i. Så dem fjerner jeg lige igen. Nu har jeg lige skåret de her to fisk, og dem tænker jeg nok. Den der rykker også, og den der. Og mine tusser, væk med dem. Fordi nu skal vi farve fisktusser. Og man kan jo farve med lige præcis, hvad man synes, man vil farve med. Hvad er fisk? De er, de har typisk noget gult, noget grønt. Noget gult og noget grønt har de typisk. Nu kan vi lige give den lidt farve her. Så kan de også være sorte, så vi skal have noget sort. Det bliver sådan en sort her. Der er mange gange sådan sorte striber på nogle fisk. Så det får den lige på finnerne her. Den der er også helt sort. Sådan. Og hvad skal den her så være? Skal den være lyserød? Åh, den var godt nok lyserød. Jeg har ikke så mange farver, så vi må bruge, hvad vi har. Ellers skal vi over i noget gul. Jeg tror næsten, vi laver den gul. Så kunne jeg måske bare have farvet lidt på den anden, men nu laver vi den her sådan lidt gul, så kan den anden blive lidt mere grå. Og jeg kunne have brugt akvarel, så kunne jeg flytte på farven. Det er også ved her. Det har jeg ikke gjort endnu, men det skal vi også lige gøre. Vi skal lige have noget ekstra på det her, når vi har sat dem ind. Skal vi ikke sige, at den her den skal være grå? Så vi laver sådan en grå fisk her. Så ville jeg bare skåret den i gråt, men det gjorde jeg ikke. Så nu er den her grå. Og så skal den også have lidt striber. Det kan vi bedre se, når vi har det her. Ja, den behøver ikke have striber over det hele. Sorte finner her. Jeg ved ikke, hvad det er for en fisk, jeg laver. Men det er en fisk. Så, nu har vi et par fisk her. Den ene svømmer den ene vej, den anden svømmer den anden vej. Hvor er min dyr fra? Det hedder Amy Design. Og så hedder det Underwater World. Ocean Animals. Og det er også der, jeg har et lands... hvis man simpelthen går ind på Amy Design og søger på Underwater World. Så er der tre sæt i det her. Jeg tror også, der er sådan et koøje, eller hvad man kalder det. Sådan et rundt øje, som jeg faktisk kan lave udenpå her. I en eller anden lidt større størrelse. den har jeg bare ikke. Nå. Og nu vil jeg våge at påstå, at den her bogbinderlim ikke bliver synlig. Og ellers så har min vandmand altså bare fået sådan lidt ekstra liv herinde bagved. Når det tør op. Men vi sætter lige vores vandmand fast. Og så skal vi have et par fisk. Hov, den der fisk var der også. Men det jeg så godt kan lide, når jeg laver sådan noget her med dyr, det er, at de skal også have nogle øjne. Og jeg kunne bare have tegnet de her øjne op. Men det har jeg valgt ikke at gøre. Fordi jeg har en hel masse øjne. Og jeg har nogle, der ikke er så store. Jeg har ikke så mange af dem mere, men... Og jeg ved ikke, hvor jeg har de her mikroskopiske små fra. Men de er små, men det er rasleøjne. Jeg kan altså godt lide rasleøjne på dyr. Så det tænker jeg lidt af de her fisk. De får et øje hver. Og så kan det godt være, at øjet måske bliver lidt overdimensioneret til fisken. Men det synes jeg ikke gør noget, fordi vi er jo i sådan en vandverden her.
Så nu har fiskene fået øjne, så skal jeg se, om jeg har nogen, der lige er nummeret større. Den er her, det kan være dem eller dem. Og så skal jeg lige se, der er nogle af dem, der står, der er tape på nemlig. Nogle har jeg faktisk købt brugt. Og det var fordi, jeg egentlig lige ville finde ud af, hvilke øjne skal min krab have. Han skal have nogle større øjne. Det skal være synlige øjne, han har. Så tager jeg jo simpelthen bare nogle af de her rasleøjne og sætter på hans øjne, som jeg godt nok har tegnet på et tidspunkt, da jeg lavede krabben. Men nu synes jeg, at den skal have noget ekstra, så derfor så limer vi simpelthen sådan et rasleøje ovenpå. Sådan. Hov. Det er ligesom den anden vej, du skal sidde på, min ven. Sådan der. Og giver den lige tryk. Så kunne vi jo lige finde ud af, om vi også skal have de her små, nu jeg stadigvæk har nogle af dem, herovre på. Eller så kan man noget andet. Fordi søstjernerne er faktisk lavet sådan, så de også kan få øjne. Og man behøver jo ikke altid og bruge rasleøjne og sidde og lave prikker med sin luvo. Det kunne jeg også gøre, men så tager det bare lidt tid, for så skal det lige tørre. Så jeg skal lige finde noget her, hvis jeg kan finde den rigtige. Det er nok denne her så. Yes. Så kan man tage de her små perler. De her, de er købt i Netto på et tidspunkt. Og så tager man simpelthen og lægger en perle ned i de her huller. Så det tænker jeg, det gør vi nu. Så de her søstjerner, de får en lille perle, den man også bruger, hvis man er fra den overgang, hvor man lavede meget den er forkert i fasongen, hvor man lavede meget sådan nogle nisser og alt muligt andet ting i perler, eller for den sags skyld perlearmbånd. Jeg har mere lavet sådan noget, hvor man lavede perlebroderi, hedder det. Så nu får alle mine søstjerner lige et perleøje her. Og her ved jeg godt, der er hul igennem, men vi prøver at se, om vi ikke kan få et til at sidde der alligevel. Jeg tager lige dem her, der er mest flotte runde. Og sætter i den der lidt stor, så den prøver vi der. Og den der er forkert. Sådan. Denne her side. Sådan. Så har jeg nu lavet, og jeg skal nok tage billeder bagefter. Nu har jeg lavet fine øjne på mine fisk og mine krabber. Og det er de her fiskene og krabberne, de har de her rasleøjne. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se det, når jeg sidder og gør sådan her. Men det gør jo, at krabben kan kigge op, den kan kigge ned, den kan ende med at blive skilleret, afhængig af, hvor øjnene de ligesom løber hen. Og de andre dyr har også fået fine øjne på her. Og det er jo så bare perler. Og heromme havde jeg også en, og den skal selvfølgelig også have øjne på. Så det laver vi lige. Skal lige have en. Det skal man lige kigge på, fordi det er jo naturperler, eller hvad man kalder det, det er det vel ikke, men det er perler, der ikke er 100% i rigtig retning. Det der, det duer ikke. Det duer ikke. Vi prøver lige igen. Fik I også lige mig med i billedet, kan jeg se. Der. Der var en, der landte fint. Den tager vi. Mågen kunne også få et øje på, men det tror jeg bare bliver lige lidt for stort og voldsomt til det der lille hoved. Så det undlader vi. Ellers så kunne jeg godt finde på det. Men det er simpelthen bare sådan nogle små glasperler, hedder de. Glasbeads. Og de er fra Netto. For et år eller to siden købte jeg dem nede ved det sommerhus, som jeg tager i ret tit. Som er i Sørens familie.
sådan, så gemmer vi lige øjnene her igen. Sådan. Og væk med det her, og væk med det her, og det her. Sådan. Vi skal lige have skabt plads her igen, så vi rigtig kan få lov til at se, hvad det er, jeg har lavet her. Det er nogle gange meget nemmere, når man ikke har alt muligt sådan forvirrende inde i billedet. Hov, vi glemte en søstjerne, men den kan ikke rigtig være der. Det må blive en anden gang, jeg får søstjernen med i billedet. Så. Sådan her vil den se ud, når den ligger flat. Eller så flat, som den nu kan. Og der er jo ikke acetat i. Det, der selvfølgelig er lidt uheldigt, det er, at i forhold til vinduet, skulle mit stykke herude måske ikke have været så bredt. Jeg skulle måske have rykket den her længere ud. Men igen, det gør så måske, man bliver lidt ekstra nysgerrig. Og så kan man lige se øjnene for krabben. Hov, skal lige lidt ned, undskyld. Så kan man lige se øjnene for krabben og for fisken stikke igennem her. Og der er to søsterens kærester her, set fra forsiden. De er ret tæt på hinanden, de her to små venner. Kan I se dem? Jeg skal lige lidt op. Sådan. Jeg skulle gerne være i billedet nu, Gitte. Og når vi så åbner den, så fik vi det her. Jeg ved jo ikke, om I ser det på et 40x40 tv, eller I ser det på en telefon, så kan det være rart at se det lidt tæt. Og når vi får samlet det, så var det, vi puttede den ind under den her tag. Og så ser det sådan her ud. Vi er ikke helt færdige forresten. Vi mangler lige en ting. Vi skal lige lime den. Den skal lige have noget lim herinde. Vi skal lige have sikret os, at den har den rigtige vinkel. Og derfor så lægger vi den flat her. Det gør, at den bliver meget pænere i fronten, når det her lige hæfter. Sådan der. Så kommer den til at være meget pænere, og så får man den til at være lige her i kanten. Man kan rykke sådan lidt på den, hvis den er skæv, ikke? Men ellers så får vi den bedre til at være lige, fordi vi har foden her, og den fod, vi ligesom putter ind under her. Og nu kan vi så sidde og igennem vinduet kigge på det, der er inde i, og så kan det stå pænt på en hylde. Og så bruger man jo så bagsiden. Der kan man eventuelt lave en blå ramme og et nyt hvidt tekstfelt, eller bare en ramme. Det kunne jeg selvfølgelig gøre lige i 2 sekunder. Jeg finder lige en ramme. Nu skal I se. Jeg tænker måske, at det her godt kan bruges sådan. Vi har jo de her Simple and Basic rammer, så jeg kunne jo skære en ramme og lige sætte på bagsiden. Jeg skal lige se, om jeg vil helt ud i den store. Det vil jeg. Og så finder jeg jo bare et eller andet. Jeg laver lige plads her. Så finder jeg et eller andet farvet karton, som jeg synes passer til mit tema. Eller. Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal lige se, om jeg har noget, der er blot på bagsiden af det her. Der. Der var en blå. Og så skærer jeg simpelthen lige en ramme, så sætter vi den på, og så har vi skabt et tekstfelt. Bare ved at lave rammen. Vi kunne godt putte 2 lag karton på, hvis vi ville, men det er jo ikke nødvendigt. Nu skal jeg så lige finde en større skæreplade, fordi den jeg havde var jo knækket. Så vi tager lige og putter en i her. Sådan, og så kører vi det igen.
Og se, nu ved jeg lige forresten, jeg ved ikke om det er nogen, der kigger med, men der er faktisk en, der har skrevet noget om, at hun havde købt en magnetplade til sin Big Shot. Og er magneterne, de kartede rundt, når hun lagde noget på pladen, så hoppede og dansede hendes dege. Og jeg har altså ikke originale magnetplader til min Big Shot. Jeg har denne her, og har haft, skåret ned i den forkerte side. Men man skal ned i den her side, og det her, det er en, jeg skulle gerne have gemt sedlen, og ellers så har jeg en ekstra af dem. Så jeg skal lige tjekke, om jeg ikke har det. Bum, bum, bum. Ja, nej, det var ikke der. Nej, det har jeg ikke. Altså, så vil jeg sige noget godt, og så kan jeg ikke lige finde papiret. Det tror jeg nok, jeg kan alligevel, fordi jeg har en lap et eller andet sted, hvor jeg har gemt, hvad den hedder. Noget, der falder ned her. Nå, hvor har jeg så sat den henne i alt det her? Du-lu-lu. Nå, det finder jeg lige ud af, hvad den her hedder. Jeg mener, det er en... er der nogen, der ved det? Er der nogen, der har skrevet det, før jeg sagde noget? Du-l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 u. Det er rigtigt. Det er fra... Hvad hedder det? Festen? Festen Kreative. Det er nemlig rigtigt. Og den passer altså i Big Shot'en. Og den går ud fra en basisplade i Big Shot'en. De har nøjagtigt samme størrelser. Så I ødelægger ikke Big Shot'en af at bruge den her. Men reglerne siger jo, at med en Big Shot bruger du en plade, der ikke hører til, så bortfalder garantien. Så derfor så siger jeg det. Men den her, den koster 70 kroner, og den fungerer. Der er ingen ting i den her, der styrer noget, fordi halvdelen af pladen, det er magnet. Den anden halvdel er bare plastik. Og man ødelægger den ikke af at komme til at skære forkert. Men der står... at det er en magnetisk skæremåtte. Det er mig, der gør det forkert. Kan jeg se, det er den her side, man ikke skærer på. Og nu er jeg lige skåret på den her. Så jeg omformulerer mig, man skærer ikke. Det står der, not a cutting surface. Man skærer her. Og jeg læste lige forkert, fordi jeg har noget mindre, hvor man netop skærer ned i den side og ikke i den anden side. Så det er sådan lidt... Men læs, hvad der står på den, så gør I ikke noget forkert. Beklager lige mit ævle-bævle her. Men vi laver lige en bagside. Og det gør vi jo bare ved at sætte den her fine lille ramme. Vi kunne have sat muslingerne, som faktisk er på bagsiden, frem, men nu bliver det bare en blå ramme. Så gør vi det også lidt ligesom mere tydeligt, at det er her, man skal skrive. Hvis det ikke er et, man giver selv, men et, man forærer eller sælger videre, når man laver sådan et kort. Sådan. Og så fik vi et lynhurtigt skrivefelt. Sådan. Og hvis jeg gav sådan et kort, og det er jo selvfølgelig en smagsag, jamen jeg har sådan nogle små klistermærker, jeg har lavet på min computer, som jeg ville sætte på her. Ja, min er... min er også gammel. Og uanset om den var gammel eller ej, så havde jeg nok brugt magnetpladen alligevel. Det er jo kun mig, der ved, hvad jeg bruger. Så sådan er det. Men det her, det var simpelthen et kanapkort. Og det er i basisstørrelsen. Jeg skal nok, når jeg lægger det på YouTube, kombinere de to film. Men for dem, der måske ikke så den første film, så bakker vi lige en... der var en krebs mere. Den må jeg også heller lige få. Den ligger jeg lige i min magnetkasse der. Så bakker vi lige og gentager noget af det, jeg sagde i starten. Og det er... Det kommer til at blive gemt på YouTube. Og det hedder, vi laver kort nummer 21. Alle de udgaver, jeg vil lave, er sådan et kort her, altså hvor man bruger skabelonen kanap kort. De vil ligge under 21.
Eller man kan søge dem frem under 21. De ligger i, vi laver kort, og så kan de hedde 21, 1, 2, 3, 4, 5 osv. Denne her model, den er lavet ud fra den første, jeg viste, som er en kirke, og som er et konfirmationskort. Der er bare ikke hul igennem. Der skriver man herinde. Lige præcis. Det gør jeg også, Marianne. Man bliver nødt til at prøve sig frem, og indtil videre har jeg faktisk ikke haft noget, der er gået skidt. Det her kort, vi laver, det hedder et kanapkort på dansk, men søger man på Pinterest, YouTube, Facebook, så skal man søge på et card, C-A-R-D, og så hedder det Bay Window. Det er det samme som en kanap. Så Bay Window Card, det kan man søge på. Men man kan også lave det i en anden model. Det får I ikke målene på i dag. Det kan vi lave i en anden live, hvor vi simpelthen bruger den her lidt smalle midterstykke i forhold til, eller I kan finde nogle mål selv. Det har I også lov til. Det er almindeligt af 6 størrelse. Så har jeg også lavet en model, som er i slimline, hvor jeg har lavet vinduer. Det tager lang tid at lave. Og simpelthen bygge sådan et lille hus med markiser på. Sådan her. Det er også et kort 21, men I får heller ikke målene på det endnu. Det kan vi lave en anden live, hvor vi laver sådan et kort, og så tænker jeg måske, hvis jeg kan finde noget, så kunne jeg lave det her til et børneværelse måske. Og det er ikke fordi, jeg har dejes til vugge og alt muligt andet, men så må vi se, om vi kan brygge noget selv ved at være kreative. Så det her, det er kanapkort. Og den model, vi har lavet nu, og som I får målene på lige om lidt, for jer der ikke nåede at se den første halvdel. Nu skal jeg jo lige sørge for, at det hele kan være inde i mit billede her. Jeg har rykket mit kamera lidt op, så der kan være lidt mere. Sådan. Så er målene, ups, 1 af 4 ark, som er skåret på den lange led, eller hvad man kalder. Man tager den smalle led, og så skærer man nedad, så man har en bredde, der hedder 4 1/8 del, og så er 4 i længden. Så 4 1/8 del er 4 i længden. Og jeg lægger ikke det her billede op bagefter, for jeg tænker, det kan I altså godt hurtigt selv lave en skabelon på, eller skrive ned, så I kan finde ud af det. Den første false linje, den er 3/8 dele. 3/8 dele, den næste er 2. Den næste er 3 7/8 dele. Og den sidste er 5,5. Eller anden sidste. Og så i midten af kartonet, det er 5 7/8 dele. Når jeg falser ned, så bukker man jo typisk modsat, siger falsereglerne. Og det gør, at min falsning på midten ikke altid bliver, som den skal. Jeg har falset ned her, derfor bukkede jeg nu. Det ved jeg ikke, hvad jeg har gjort. Men jeg får den nogle gange lidt skæv, og det har den også gjort her. Så inden at I trykker ned på den her, så får den lige med, og så lige får rettet til. Det er så lidt, der er i forskel. Men det gør bare, at det bliver pænere, og man ikke bagefter skal trimme et stykke af herude. Ellers så har man lavet sin base først. Og så laver man bare den linje, den linje, den linje og 5,5 linje. Og så har man en rest tilbage. Så det her, det er målene. Første falsning er op. De næste to er ned og ned. Og den sidste falsning er op. Altså modsatte vej. Så det var simpelthen målene på et kanapkort. I udgave 1. Jeg ved godt, den bare hedder 21. Den hedder nok 21-1, når jeg slår den op. Men det er simpelthen bare for, at I lige har noget at køre videre med. Nej, det er ikke centimetermål, det er tommer. Hvis det er centimeter, så må I selv regne ud, hvad det svarer til. Fordi tommer er simpelthen så nemt at arbejde med, og man får nogle mere lige og korrekte tal, når man bruger tommer. Så har jeg jo ikke, både på grund af, at jeg har haft fødselsdag, har jeg ikke lavet så meget live, men det er faktisk også, fordi jeg har lavet noget andet. Og jeg fik en bestilling fra min kæreste,
Og det var, at jeg skulle lave en indbydelse til deres firma, som har 75 års jubilæum eller 75 års fødselsdag her i løbet af foråret. Og der skulle jeg lave nogle invitationer. Og jeg synes bare, I lige skulle have lov til at have et kig med og se, hvad der jeg har lavet. Dem skulle jeg så lave en hel masse af. Skal lige lidt ned, kan jeg se. Og det her, det er så min kæreste og hans kollega, som simpelthen er en del af den her indbydelse. Jeg rykker det lige lidt mere, så det bliver lidt rigtigt. Men det er simpelthen et billede, hvor de står foran deres butik, som er en herretøjsbutik, som altid har heddet Skrædderen. De laver også lidt skrædderarbejde i forhold til, at de sælger det noget tøj, der skal lægges op og sådan noget. Men der er jo så nogle tøjelementer med noget arbejdstøj, noget pænt tøj, der er lidt syg grej, fordi det er noget med syning, og så er de faktisk også arbejdssko. Så det synes jeg egentlig bare, I skulle se, og så er der så indvendt i den indbydelse, de nu vil have, og mit selvfølgelig klistermærke her på bagsiden. Så det var det. Jeg har masser af forskellige kortting, vi kan lave. Jeg har også lovet, at vi skulle lave et vippekort. Og der har jeg faktisk fået en personlig ønske om, at jeg laver et ganske simpelt vippekort. Altså noget af det, vi har set før. Jeg laver bare noget, hvor der ikke kommer til at stå et tal i midten eller noget. Vi laver et vippekort uden noget, men så laver vi også et vippekort, der kan noget andet. Jeg ved ikke lige helt, hvornår det bliver. Jeg kunne måske godt poppe op igen lidt senere. Hvis jeg ikke helt har besluttet, hvilket kort vi skal lave, så laver jeg et opslag lidt ligesom i dag, der hedder vi laver kort, prik, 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 eller kalder det nummer 22, og så står der måske ikke, hvad det er for et kort, og så må I kigge med, eller så opdaterer jeg i sidste øjeblik, hvad det er, jeg laver. Også fordi jeg synes, det er lidt ærgerligt, at jeg har planlagt at lave et kort, og så er der en anden, der siger, det laver jeg også lige 2 dage, før jeg har lavet det. Fordi det er jo ikke altid, at det er os selv, der opfinder noget. Når jeg skulle også sige, når man laver de her kort, så kan man jo give det lidt liv, hvis man bare lavede sådan et kort her. Jeg ved ikke, om I kender dem. Men der er noget, der hedder Wobblers. Og jeg tror, jeg har købt dem enten hos Simple and Basic. Nej, det hedder Happy Made. Eller også så har jeg købt dem i Gavlose måske, men der er sådan nogle, der hedder Wobblers. Og Wobblers, det er en plastik, og en plastik med noget klister på, og så er det sådan en fjeder her. Og jeg har set dem i 2 størrelser. Og hvis man sætter sådan en på et kort, så sætter man den tykke del, den her med klisteret, den sætter man på kortet. Og i det, det sidder på kortet, og man så tager en eller anden motivting heroppe på, nej, det er omvendt, den der på kortet. Og herop sætter vi motivet. Når du så sætter en motivting på, så kan det faktisk rykke og dingle og alt muligt andet. Det er faktisk meget, meget, meget sjovt. Når med de her, Astrid, jamen det tænker jeg måske kommer i spil, når jeg laver mit vippekort. Så overvejer jeg faktisk lidt, at jeg skal bruge denne her på vippekortet for at skabe noget liv på en eller anden måde. Og jeg har den som sagt i en stor og en lille, og hvis det er for stort det, man har, så kan man altså godt klippe lidt af den. Bare sådan til info. Jeg har lavet et julekort, hvor det er rensdyret, der sådan sidder og hopper, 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 hopper. Så, det tænker jeg, at det i denne her film. Nu ved jeg ikke lige, hvad kærestens idé er. Han er hjemme her om ikke så længe. Om han vil underholdes, eller hvad han vil. Ellers kan man aldrig vide, om jeg dukker op med noget mere i dag eller i morgen. Ellers så ses vi på tirsdag, måske mandag. Men ellers på tirsdag, hvor vi arbejder videre med planneren, kalenderen, og skal lave april måneds fødselsdagskalender, hvis I følger med i det. Men det tænker jeg, at det var ordene for mig. Jeg kunne jo lige gøre sådan her. Jeg har sådan nogle her, så vi kunne lige lave sådan en tutlut-dut-dut. Og så kunne jeg lige sætte den der. Og så kunne jeg gøre... Jeg gør lige noget her, og I kan kigge med eller lade være. Det er simpelthen bare for at sige, at denne her kan vi navngive. Så den hedder 21-1. Så når jeg begynder at lave nogle af de andre udgaver, så I kan få mål på dem også,
så vil de skifte til 21, prik 2 og prik 3 osv. Se, prik 1 skal måske sidde lidt hernede. Eller skal det være et mindre 1-tal? Det kan også godt være. Den hedder 1, den her. Prik 1. Sådan. Så er der nogen, der har skrevet noget på faldrebet. Flot, flot, flot. Hvor mange indbydelser jeg skulle lave? Jeg skulle lave 27. Så det har pænt taget tid. Jeg troede, jeg skulle lave dem inden udgangen af februar. Det viser så, at de første skulle afleveres den 19. og de næste skal afleveres senest den 2. februar. Så tænker jeg, så må jeg hellere se at få lavet dem. Picture in the World har Astrid købt sine. Det var de her Wobbly Wobblies. Hvis man ikke var med, tak for nu. Og tusind tak, fordi I kiggede med. Og som sagt, jeg vender tilbage med at lave live på de andre størrelse kort, eller andre modeller af kort, som jeg lige har vist kort. Hvor det store i slimline-størrelsen, det kræver jo lidt forberedelse fra min side, fordi I gider ikke sidde og se, at jeg skærer alle de dele, der skal sættes på. Men basis og hvordan jeg håndterer det, skal jeg nok vise, når vi når dertil. Så, bliv inspireret yderligere på Pinterest og YouTube. Bay Window. Bay Window. Nu brugte jeg lige et lille A her. Bay Window Card. Skal I søge på. Og på dansk hedder det kanap, og jeg har ikke set, der er nogen, der har lagt det op som et kanapkort, men bay window betyder, eller bay betyder kanap. Så, ikke mere ævle-bævle snak fra mig lige nu. Nu vil jeg spise min frokost, og så måske vender jeg tilbage senere. Det kommer an på, hvad kæresten skal, om han siger, han skal ud og fiske, eller noget, jeg ikke gider være med til. Ud at lege med nogle drenge, ud at løbe, noget andet, så kan det være, at jeg hopper på igen. Så, tak for nu, og vi ses, og gerne tommel op og del alt det, I vil. Vi ses. Hej hej.